Det her, det er John med hans golfskud. Det er jo faktisk, skal forsøge. Det er mig. Stille. Hvad hedder det? Vi står her i golfparken, og nu skal jeg tage mit skud. Men det er sgu rent, det er faktisk rigtigt, du siger. Wow, shit, prøv lige at vente. Er du klar? Ja. Du filmer? Yes. Ja. Prøv lige igen. Okay. Det tæller ikke, det der. Wow. Det er dårligt. Ej, hvad hedder det? Den er sgu på, den der, man. Ja, jeg forstår lige rigtigt det der. Men det kan de ikke se. Jamen, det er udmærket. Pressure on. Ej, det er smukt, mand. Four. Ja, det er okay.